Goddag. Jeg vil bare lige fortælle lidt om, hvad jeg lavede OSD i Vejle. Onsdag, torsdag, fredag. Ja. Det første vi skulle her i onsdags, det var, at vi så lige goddag, og så fik vi at vide, hvordan uddannelsen den var bygget op, og sådan lidt hvert, og så skulle vi lave sådan en værktøjskasse her. Ja. Og det gør vi så bare ved, at vi har en halvanden mm plade, som vi så klippet ud i de forskellige dele, vi skal have, for eksempel til låg, eller bund, eller side, eller dit håndtag. Ja. Og så gik vi hen i bukkemaskinen, og så bukkede vi det, og så klippede vi det til ret. Ja, det er så lige en kort historie, hvordan man gør det. Ja, så borede vi hullet, og så satte vi det hele sammen. Det var den hurtige version af det. Og det tøs, det er rigtig sjovt nu. Og så ellers fik vi så lov til at lave det, vi selv havde lyst til. Med Thomas, vi lavede nogle juletræer med noget lys i, og lavede en adventskrans, altså ikke sådan med træ, men med jern. Og det synes vi, det var rigtig godt, og ham Jens, som vi havde derinde, han var rigtig fin, og han forklarede en masse omkring smed, og hvad en smed lavede, og ja. Og jeg fik med indblik i, hvordan min uddannelse den var, og min fremtid, hvordan det skulle bygges sammen. Og det fandt jeg så ud af, at jeg tager i smed først, som ungdomsuddannelse, så gik jeg så bagefter videre til maskinmester. Ja, det var det.